Morgen. Hua. Nu skal jeg til første måltid her på Toptrimmet-kuren. Og som I kan se, så skal jeg igennem 200 gram kalkun, 100 gram hindbær og 15 mandler. Det bliver satme nok mærkeligt at få det til morgenmad. Kød helt uden sovs. Ja. Så nogle tørre mandler til. Ja. Men det er som om man himmelig hjælper for at stoppe med at tage det værste af det tørhed. Hvis I har lyst til at følge mig under den her kur her, så kan I enten bare subscribe her på YouTube, eller gå ind og ansøg mig på Snapchat, og I kan se under beskrivelsen, hvad hedder der. Nå, jeg er videre med min morgenmad her. Vi ses i en anden video. Hej hej.